Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Hvis det er fordi min stemme den er sådan lidt, jeg undskylder med stemme, men det er fordi jeg er blevet forkølet. Jeg vil gerne lave en video om 5-10 ting, jeg ikke vidste om mig. Lad os bare komme i gang. Den første ting, jeg gerne vil fortælle, det er, at jeg elsker Pepsi Max. Og jeg elsker Pepsi Max. Jeg kan ikke få nok af Pepsi Max. Og den næste ting, det er, at jeg sover med bamser. Og ja, jeg har min hund lige her, og det er min yndlingsbamse. Den sover jeg med hver dag. Ja. Og så har jeg den tredje ting, det er, at jeg sover med en nulleklud, og det er den her nusseklud. Og så den fjerde ting, det er, at jeg elsker uler. Og ja, jeg elsker uler. Og så den femte ting, tror jeg det er. Jeg elsker appelsinjuice. Ja. Og den sjette ting, det er, at jeg elsker Rasmus Seebach. Jamen, jeg er kæmpe fan af ham. Og ja. Og den syvende ting, det er, at jeg elsker slik. Jeg elsker slik. Og den 8. ting, jeg elsker at have på trampolin. Den 9. ting, det er, at jeg elsker mine forældre. Ja, og min 10. og sidste ting, det er, at jeg ikke er særlig glad for at være på skolen. Skriv eventuelt i kommentaren, hvad jeg skal lave for nogle videoer. Eller like og abonner og kommenter, så vil jeg blive rigtig glad. Hej hej.